I dag vil vi gerne spille om Bed Wars, og hvis I gerne vil have serveren, så står den her. Og det er min første og sådan lidt, ja. Vi går ind på lobby 1. I lobby 1, og det er simpelthen noget med at gøre med lobbyer. Så hvis I spiller Minecraft, så kender I sikkert det med lobbyer. Ja. Så hvor? Nå, der. Hej. Hej med dig. Kom nu i gang. Ja, sådan lidt. Gonna be arrested. I'm gonna be stressed. Og er du klar? Ja, server 7. Og så... Hvorfor har du taget? Er du inde i server 7? Blå. Ja, altså jeg er ikke inde. Jeg nåede igen. Seriøst? Vent. Kom du igen? Prøv at blive derinde. Nej, jeg gik ud. Ja. Jeg gik ud. Jeg er kommet ind. Jeg gik ud. Hvad farve? Jeg gik ud. Hvad? Gik du ud? Nej, jeg kom ind. Nej, jeg nåede ikke at komme ind. Okay, vi er i samme lobby i hvert fald. Okay, og nogle gange kan man ikke lige komme sammen i YouTube, så det kan tage lidt tid, men det gør vi den her gang. Så 4? 6. Ja, jeg er inde i 6. Vi tager... Grøn. Blå. Okay. Og Slime, Super Mario og Classic. Vi har i hvert fald... jeg tager... Sik. Haha. 2 sekunder. Skal lige noget 2 sekunder. Og det handler som om, hvor du har en seng, hvor man er 4 hold, og man er 4 på hver hold, hvor at så laver man så beskytter man sin seng og bygger, og så laver man base og alt muligt. Og så gælder det bare om, at ens team skal smadre de andre senge, så de kan dø. Det er meget svært at så forklare det. Men når det er, kan I se det. Så er jeg klar igen, YouTube. Hvad spiser du? Hvad for en bane blev det? Slime. Hvad spiser du, Valdemar? Jeg spiser ingenting. Nå. Det er bare din højtaler. Du rører ved din mikrofon. Mikrofon? Vi må lige her. Hvad skal jeg få? Jeg vil gerne lige have nu. Gør lige sådan her. Han har blok. Wow, de gule er allerede over på midten. Ja, og så er det sådan lidt her. Sådan, hvor det kopper giver 3, jern giver 10, og guld det giver 20. Så kan I se, at vi også har haft en, der har været på vej til at bygge over til midten. Og det er selvfølgelig dumt lige at gøre det lige i starten. Men vi må leve med de ukloge. Og sådan lidt. I hvert fald fedt. Eller vi har også haft nogle videoer, hvor vi har haft noget fejl og alt muligt.
Så hvis I kan lide den, så må I meget gerne like. Og så skriv noget nede i kommentaren, hvis der nu er noget, der er dårligt eller noget. Det kunne være rigtig fedt, hvis nu at så hjælp I mig med at vide, så hvordan min video skal være. Om det skal være Hunger Games, actions, hvad nu end er. Men ja. Og det er min første video, så hvis I synes den er dårlig, er det helt fint med mig. Men Valdemar, du er helt vildt lav. Ja, man kan ikke høre dig. Prøv lige at skrue op for din lyd. Man kan stadigvæk ikke høre dig. Men Valdemar, hvis det er, kan vi også bare skrive til hinanden i kommentaren. Og ja, altså, der bliver nogle flere episoder med det her måske, men hvis I synes det er dårligt, så skriv det. Ja. Wow. Shit, mand. Valle. Prøv at se her. Så hvor meget. Der er allerede 2 senge med smør. Vi ligger på toppen, så vi er blevet. Jeg går. Nej, jeg dør. Jeg begår til min. Bygge. Hey Valdemar, er det klogt, hvis jeg begår til midten? Nej, jeg døde. Mad.
Og ja, altså, nu er det bare fordi jeg ikke vil dø, så jeg beskytter mig selv. så må jeg bare håbe, at jeg vinder. Men vi ses!